Uglen Uffes uge. Mandag. Mandag morgen vågner Uffe Ugle op i sit store, bløde rede. Ho, ho, siger Uffe og strækker sine vinger. Det er en dejlig morgen, og Uffe kan mærke, at det bliver en spændende uge. Han kigger ud af reden og ser solens første stråler, der skinner gennem trækronerne. Ho, jeg tror, jeg vil tage en flyvetur, siger Uffe glad. Han spreder sine store vinger og flyver hen over skoven, ned til søen og ser de små fisk hoppe. Bagefter vender han tilbage til sin rede for at tage en lille lur. Ugler elsker at tage små lurer. Tirsdag. Det er tirsdag, og Uffe er frisk og klar til en ny dag. Han flyver ud for at hilse på sine venner i skoven. Først møder han kaninen Kalle, der hopper rundt i græsset. Ho, godmorgen Kalle, siger Uffe. Kalle vinker med sine lange ører. Bagefter flyver Uffe hen til egernet Ella, der sidder i et træ og knasker på en nød. Ho, hej Ella, siger Uffe. Ella vinker med sin buskede hale. Efter at have hilst på sine venner, finder Uffe et dejligt sted at sidde og lytte til vinden, der suser i træerne. Det er så fredeligt her, siger han og lukker sine øjne for endnu en lille lur. Onsdag. Onsdag er Uffes legedag. Han vågner tidligt op og strækker sig. I dag skal jeg lege hele dagen, siger han glad. Uffe flyver ned til skovbunden og leger gemmeleg med Kalle og Ella. Først er det Uffes tur til at gemme sig. Han gemmer sig bag en stor busk og siger ikke en lyd. Hvor er Uffe, spørger Kalle og Ella, mens de leder overalt. Her er jeg, råber Uffe og springer frem. De griner alle sammen og leger hele dagen. Da solen begynder at gå ned, er Uffe så træt, at han næsten ikke kan holde sine øjne åbne. Han flyver hjem til sin rede og sover trygt. Torsdag. Torsdag vågner Uffe op til lyden af regndråber. Det regner, siger Uffe og kigger ud fra sin rede. Han kan lide regnen, for det betyder, at skoven bliver frisk og grøn. Uffe flyver ned til skovbunden og ser på, hvordan regndråberne laver små ringe i søen. Hvor smukt, siger han. Da regnen stopper, flyver han hen til et stort træ, hvor Kalle og Ella allerede venter. De ser regnbuen på himlen. Se alle farverne, siger Uffe, og de tre venner sidder sammen og kigger på den smukke regnbue. Fredag. Det er fredag, og Uffe har besluttet at samle mad til weekenden. Han flyver rundt i skoven og leder efter lækre bær og nødder. Her er nogle, siger han, da han finder et buskads fuld af bær. Han plukker forsigtigt bærene og lægger dem i sin rede. Så flyver han hen til Ella og spørger, om hun vil hjælpe med at finde nødder. Sammen finder de mange nødder, som Uffe kan gemme til senere. Tak, Ella, siger Uffe. Han flyver tilbage til sin rede, glad og tilfreds. Lørdag er Uffes afslapningsdag. I dag skal jeg bare nyde dagen, siger han og sætter sig i sin rede. Han kigger ud over skoven og lytter til alle lydene. Fuglene synger, bladene rasler og vinden suser. Det er så dejligt at bare sidde og lytte, siger Uffe. Kalle og Ella kommer forbi for at sige hej, og de sidder alle sammen i reden og snakker om deres uge. Uffe smiler. Han er så glad for sine venner og for skoven. Søndag. Søndag morgen vågner Uffe op med et smil. Det har været en dejlig uge, siger han. I dag beslutter Uffe at tage en sidste flyvetur, før ugen slutter. Han spreder sine vinger og flyver højt op i luften. Fra oven kan han se hele skoven, søen og sine venners små huler. Jeg elsker min skov, siger han glad. Efter flyveturen vender han hjem til sin rede.
klar til en lur. Mens han falder i søvn, tænker han på alle de sjove ting, han har lavet i løbet af ugen.